Jamen, jeg har jo været iværksætter siden jeg var 10, tror jeg. Jeg var kendt som turneringsklaus, fordi jeg organiserede turneringer i skak og i bordtennis og i fodbold og i tennis for skolekammerater. Så den her idé med at ville noget og organisere nogle folk og få dem til at samle om et eller andet, det handlede så ikke om at tjene penge dengang. Det handlede om at skabe oplevelser sammen med andre og for andre. Det definerende øjeblik i mit liv, som egentlig former min karriere som iværksætter, er helt klart den forskel mellem min barndom på Lolland og stemningen hos den familie, som jeg ender med at være au pair hos i Gascogne i Frankrig. Det er en åbenbaring at komme ned hos den der familie i Frankrig, hvor hver eneste måltid hver dag i ugen er en fest, hvor man investerer tid og penge, selvom man ikke har så mange, i at lave noget mad, der bare smager sindssygt godt. Så jeg kommer til at forbinde ideen om at gøre sig umage med at lave fremragende mad med kærlighed. Og omdrejningspunktet for det hele, det er det her fælles måltid, man nyder. Godmorgen. Hey. Det paradoxale er lidt, at det egentlig er fraværet af hygge og nærvær og fælles måltider med mor og far, Som gør, at jeg senere i livet ender med at have en brændende trang til at på en eller anden måde reparere på det. Så man kan godt tolke mit store projekt som en protest imod nogle ting, som jeg ikke synes var i orden i min barndom. Jeg er meget god til at skabe begejstring. Når jeg selv bliver begejstret for noget, som burde være anderledes, så synes jeg, at jeg har været god til at iscenesætte det uforløste potentiale, sådan så alle mulige slags mennesker kan se, at det her kan vi godt gøre bedre. Og jeg plejer at have en heldig hånd i forhold til at finde ind i det landskab, hvor andre menneskers drømme møder mine drømme. Og det forløser nogle helt særlige energier, som ikke kan sammenlignes med, at man hyrer en medarbejder, som får en eller anden løn, der svarer til indsatsen. Hvis du kommer ind i et landskab, hvor man i fællesskab bliver optændt af et langt større formål, end bare det at få solgt nogle varer eller få produceret et eller andet. Og det synes jeg, jeg lykkes godt med. Nu har jeg været på Roskilde Festival de sidste 15-16 år, og de sidste 5 år har vi lavet Appleflower Festival på Lilleøg. Og det, jeg kan mærke, det er, at det er på en eller anden måde et større moment, man beskæftiger sig med, og det er også et mere rummeligt moment. Så jeg synes, det er et helt utroligt fascinerende rum på tværs af discipliner som kunst og drikkevarer og mad og musik og lave en fest for mere end 10.000 mennesker. Hvis man er iværksætter og godt kan lide at skabe rammer om fede fællesskaber, så bliver det ikke meget større.